Lad os prøve med nogle lidt mere komplicerede ligninger. Lad os sige, at vi har 3 gange x, 3 gange x, plus 5, plus 5, jeg skal lige prøve at se, om jeg kan få farverne rigtig flotte her, plus 5, det er lige med, er lige med 17. Er lige med 17. Det, som er anderledes her, end hvad vi så i den sidste video, er, at vi her også har plus 5. Hvis der bare var 3x alene med 17, kunne vi dividere begge sider med 3, og så ville vi få vores svar. Nu har vi også plus 5. Før vi begynder at løse ligningen, så lad os lige tænke på, hvad den betyder. Lad os løse ligningen på en håndgribelig måde, så vi løser den ved at ændre den på nogle måder, der forhåbentlig giver mening bagefter. 3 gange x betyder, at vi har 1x plus 1x plus 1x, og det er 3x. Derefter er det plus 5, og vi skriver det som 5 objekter. Vi har plus 1, 2, 3, 4, 5. Det her er 3x plus 5 er lige med 17. Det er lige med 17. Og vi skriver de 17 objekter her. Når vi får 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay, de her to sider er lige hinanden, så alt hvad vi gør på den ene side af ligningen, skal vi også gøre på den anden side af ligningen. Hvis vi skal fjerne et objekt på den ene side, skal vi også fjerne et objekt på den anden side, så de to sider er stadig lige med hinanden. Hvad kan vi gøre på begge sider af ligningen, så vi får en ligning, vi kender, hvor vi kun har 3x på venstre side og ikke plus 5, vi vil gerne fjerne de fem objekter. Vi vil simpelthen fjerne de her 5 objekter. 1, 2, 3, 4, 5. De to sider skal stadig være lige hinanden, så hvis vi fjerner fem objekter fra venstre side, skal vi også fjerne fem objekter fra højre side. Og det skal vi også gøre her. 1, 2, 3 4, 5. Hvordan kan vi vise, at vi fjerner de fem objekter? Vi fjerner fem objekter fra begge sider af ligningen. Det er altså det, vi gør, når vi fjerner fem fra både den venstre side og den højre side. Vi trækker 5 fra på venstre side, og så trækker vi også 5 fra på højre side. Det gør vi her. Hvordan ser den venstre side af ligningen nu ud? På venstre side har vi 5 minus 5, det udligner hinanden, og nu har vi kun 3x tilbage. Der er kun 3x tilbage. Vi har kun 3x tilbage. 5 og minus 5 udligner altså hinanden. Det kan vi se her. Da vi fjernede de fem objekter, så havde vi kun 3x tilbage. Og her er de 3x. Grunden til, at vi trak de fem fra, var altså, at vi ville fjerne de fem. Hvordan ser højre side af ligningen ud nu? Det her det bliver 3x er med. Og vi kan enten gøre det matematisk og sige 17 minus 5, 17 minus 5 er lige med 12. Vi kan også tælle det. Vi har 17 objekter, vi fjerner 5, vi har 12 tilbage. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det er et minusstykke. Vi fjerner de 5 objekter. Og nu har vi en mere simpel ligning. 3x er lige med 12. Og det eneste vi nu skal gøre er at dividere begge sider af ligningen med 3. Vi skal kun have 1x tilbage på den venstre side og jeg skifter lige farve en gang her. Vi dividerer den venstre side med 3 og den højre side med 3. Vi skal huske, at de to sider er tilsvarende også kaldet ekvivalente. På den venstre side har vi fjernet de her, så dem ignorerer vi. Ingen af de her eksisterer mere, så jeg fjerner dem lige igen. Lad os fjerne de her. Og så fjerner vi også lige de her over. Sådan. Nu dividerer vi begge sider med 3. Vi dividerer den venstre side med 3, det giver 1, 2, 3. Tre grupper med et x i hver. Vi dividerer den højre side med 3. Vi får 1, 2, 3 grupper med fire objekter i hver. Når vi gør det matematisk, udlignes 3. 3 divideret med 3 er lige med 1. Og nu har vi x tilbage, som er lige med 12 divideret med 3, som giver 4. Og så får vi, at x er lige med 4. Det samme får vi her, når vi deler 3x i tre grupper, har alle grupperne et x. Når vi deler 12 op i tre grupper, har hver gruppe 4. x er derfor lige med 4. x er lige med 4. Lad os prøve en mere, hvor vi ikke tegner det hele, og forhåbentlig kan du se, at det er det samme, vi gør. Og jeg skubber lige skærmen lidt ned, så det bliver lidt bedre plads. Sådan her. Lad os sige, at vi har 7x. Vi har 7x. Lad os prøve at lave en lidt mere kompliceret ligning den her gang. Vi har 7x minus 2 er lige med. Og så skal jeg lige finde et tal, der passer ind. Lad os sige, hvad skal vi sige? Er lige med minus 10. Nu er det lidt sværere, da vi også har et minus. Vi har minus på begge sider, men vi løser den stadig på præcis samme måde. Det første vi gør, hvis vi vil have, at der kun står 7x på venstre side, det er at fjerne minus 2. Og hvad kan vi lægge til eller trække fra på begge sider af ligningen, så vi fjerner minus 2? Hvis vi lægger 2 til på venstre side, så udligner de hinanden. Og så altså er det jo, at vi skal huske at gøre det på begge sider. Hvis de to sider skal være lige hinanden, og vi lægger to til på venstre side, så skal vi også gøre det på højre side. Hvad er den nye venstre side nu lige med? Vi har 7x, 7x minus 2 plus 2, som er 0. Vi kan godt skrive plus 0, men også bare ingenting. Nu har vi, at 7x er lige med noget. Og hvad er minus 10? plus 2. Det er her er en lille opsummering af, hvordan vi gør, når vi lægger negative og positive tal sammen. Lad os lave en tallinje. Lad os sige, at vi har 0, og her har vi 1. Vi vil blive ved med at gå i den positive retning. Minus 10, det er her. Minus 9, minus 8, minus 7. Her er der masser af tal. Der er ikke plads til at tegne dem alle sammen, men vi starter ved minus 10, og så lægger vi 2 til. Vi går derfor i den positive retning på tallinjen. Vi går 1, 2 mod højre. Det er minus 8. Nu skal vi ikke blive forvirret. Vi må ikke sige, at 10 plus 2 er lige med 12, og derfor er minus 10 plus 2 lige med minus 12. Det er forkert. Minus 10 minus 2 er lige med minus 12, da det er endnu mere negativt. Vi har kun ét negativt tal, og vi går derfor i den positive retning på tallinjen og får minus 8. Vi har derfor, at 7x er lige med minus 8. Har vi en negativ værdi, så løser vi stadig ligningen på præcis samme måde. Hvis vi kun vil have 1x tilbage på venstre side, så skal vi dividere med 7. Det bliver x, og det gør vi nu, hvis vi dividerer med 7. Udligner de to syvtaller hinanden, men vi kan ikke kun gøre det på den venstre side. Alt hvad vi gør på venstre side, skal vi også gøre på den højre side. Så de to sider stadig er lige med hinanden. Vi dividerer også højre side med 7. Vi har nu tilbage, at x er lig med minus 8 divideret med 7. Det kan vi udregne med en lomregner, og så vil vi få et decimaltal, men vi kan også bare skrive det som en brøk. Minus 8 divideret med 7 er lige med minus 8 syvende dele. Vi kan også skrive det som et blandet tal. 7 går op i 8 en gang, og så har vi 1 i rest, så det bliver lige med minus 1 og en syvende del. Begge svar er rigtige.